Ja, i år har vi på årsmødet tema omkring ressourcer, at bringe ressourcer i spil. Og det her med at bringe ressourcer i spil er jo vigtigt på rigtig mange niveauer. Det vil sige, vi har selvfølgelig ressourcer i forhold til de materielle ressourcer, men vi har også vores faglige ressourcer, og vi har også ressourcer i vores forening. Så det vil bringe i spil. Samtidig med, at der er en stor drøftelse i øjeblikket omkring hele velfærdsdelen, og derfor vil vi jo gerne sætte de ressourcer i spil i samspil med hele vores arbejde med velfærdsdebatten. Årsmødet er jo super vigtigt for det her, fordi vi prøver jo på et årsmøde, som vi også gør resten af året, det er at bringe alle dem, der nu er optaget af de her dagsordner og de opgaver, der nu skal løses, og bringe dem sammen og få nogle drøftelser om det i fællesskab. Og nogle gange er de fællesskaber jo i plenum, og andre gange er de fællesskaber foregår det jo i en lille kaffepause, hvor man prøver at hjælpe hinanden til at prøve at finde og se, hvordan man kan bruge de erfaringer, der er i kommune 1 til kommune 2, eller hvor flere kommuner faktisk kan blive enige om, at det her burde vi arbejde sammen om. Så det er årsmødet i år et godt eksempel på, som supplerer alle de andre ting, vi gør i KTC super godt.